sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg så kommet til Legoland. Og vi bor så på Legoland Slottet. Det ligger derovre. Men lad os se, hvad der så er i parken. Jeg kommer til en lille Lego-by, og jeg ved, hvor mange klodser de har brugt. Nu skal jeg prøve en flyvende ørn, og det tror jeg bliver sjovt. Det var ikke lige, som jeg havde forventet, men den var okay alligevel. Jeg skal ind i Jungle Wave. Nu skal jeg prøve de vildeste ting her i Legoland. Så er vi kommet ud, og det var ikke lige det, jeg havde regnet med. Det var meget sjovere. Og midt i, der var der sådan en mega sjov overraskelse, men den gider ikke fortælle. Så den her, den er i hvert fald sjov. Jeg har lige fisket ind, og jeg har fået 3 point, og så fik jeg denne her. Det var så første dag i Legoland, og vi skal bare have... sove her i det nye hotel Lego Castle, så vi skal bare derind. Så er vi kommet til hotelværelset, så lad os se, hvad der er derinde. Nu er vi så nede og få målmad. Jeg har valgt pandekager, men der var også æg, pølser og brød og alt muligt andet. Men jeg har selvfølgelig pandekager. I dag er jeg igen i Legoland. Nu er jeg under Atlantis. Der er masser af hajer, der flyver over. Hvem siger, han kommer tilbage? Siger han kommer? Det er rigtig hej. Det er danske, nej, det er ikke danske fisk. Fisk over. Nu har vi selvfølgelig fundet Nemo. Jeg skal lige fiske 4 ærner, så ser vi, hvor mange på i. Er det til 2 spil eller 1 spil? Jeg fik 10 point, så nu får jeg en gæld. Sådan der, 3 point. Værsgo. Det var så de 2 dage i Legoland. Og det var mega sjovt. Vi boede på Lego Castle hotellet, og nu skal vi bare på vej hjem. Og det er faktisk heldigt på grund af, at nu er det begyndt at regne, og så skal vi bare hjem. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses i den næste video.